Welcome to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en forfatter. En forfatter, der har skrevet adskillige titler. Helt præcis hvor mange, det har jeg ikke helt styr på. Men jeg har styr på én ting. Det han netop har skrevet den her bog, Station Z. Hans navn det er Jakob Melander. Og du har jo været forbi før, Jakob. Velkommen til. Tak skal du have. For et år siden. Ja, der var inde og fortælle lidt omkring denne her. Der var etteren i serien, det kan vi godt tillade os at sige allerede nu. Og der røbede du allerede dengang, at du var i gang med at skrive lidt på den, der ses her på bordet. Så velkommen til. Tak. Og var det en svær proces at lave en toer og en opfølger her på Sarons Rose? Jeg tror faktisk nok, at den der bog, altså både fra min første, hvor man ligesom skulle lære håndværk og faget, så var det nok den, der var sværest at skrive, for den er anderledes end de andre. Det er noget i strukturen. Jeg skal ikke fortælle for meget, for så plotspoiler jeg jo, men der var altså nogle ting, som jeg lige skulle vride en ekstra gang, eller 3, for at få til at hænge sammen. Men så virkede det også, og så synes jeg faktisk også, at den er blevet virkelig god. Når jeg selv skal sige det. Når du selv skal sige det, ja. Og anmeldelserne har også været gode, og den har ligget højt op på Mofibos det har den, hitliste, så at sige. Så det må jo være tilfredsstillende. Absolut. Ja. Absolut tilfredsstillende. Og du skulle jo ligesom bygge lidt videre på forholdet. Det kan vi godt tillade os at sige, ikke? Mellem Christian og Sigga. Hvordan kommer man videre, efter man ligesom afslutter etteren her, og bygger videre på at have det her anspændte, det kan vi også godt tillade at sige, og forhold, som der nu er mellem de to? Jamen, det skal udvikles lidt, og Christian skal jo ligesom... Jeg vidste, at i den her bog, der skulle han ud og skide. Altså han skulle ikke ligesom miste kontrollen og forbindelsen, og ligesom miste lidt sig selv, ikke? Så han har sådan en lidt... I den første bog, der havde han en fascination af Sigga, ikke? Som jeg tænker, jeg vel også selv har haft, og som jeg håber også, så mange læsere har haft, ikke? Fordi man er lidt gådefuld, og hvad er det for noget, ikke? Og i den her kommer man i tvivl om, det er en forelskelse, eller hvad det er. Jeg havde skrevet jo, den første her er jo meget dyster, og den er makaber, og der er noget med syre og blodig og sådan ting, ikke? Og jeg skulle skrive 3 bøger. Jeg havde ikke lyst til at skrive 3 bøger, som var helt ens, eller var ligesom det samme. Så hvis den her, der skulle det makabre lidt mere ligge i det psykologiske. Så det er sådan en Natasha Kampusch-historie, en lille pige, som bliver bortført sammen med sin bror på vej til skole i Göteborg for 9 år siden. Samme aften bliver broren fundet død, men der er ikke nogen spor af pigen. Og så, så kommer der så nogle breve op i bogens nutid, som er skrevet af hende. Først et på en legeplads, og siden et på en motorvej, som så viser sig at være det første brev, hun har skrevet. At hun stadig lever, og hjælp, og fortælle mine forældre, at jeg stadig har det godt, ikke? Og det svenske politi tror, at det er en eller anden, der prøver at, få et kig ud af, og genere forældrene, ikke? At deres smerte, se deres smerte i aviserne i pressen. Men Sigga, som får brev ned til Tyskland, hvor de er i Berlin, er sikker på, at den er god nok, og det er Christian også. Så de tager til Göteborg for at hjælpe med at finde den her pige. Samtidig, nu har der jo lige været svensk valg, mens vi sidder og optager det her, så er der jo alt det her med de her indvandrerbander i Sverige, så er det i Göteborg, har der været problemer. Mens jeg skrev den der, var der jo en bombe i sådan en lejlighedskompleks, hvor der boede en politimand, som også var blevet antændt af de der bander der, ikke? Så det er også et element i den, og hvordan politiet så prøver at gå hårdt med de her bander her, det får det hele kørt op, samtidig med, at Sigga og Christian skal prøve at finde pigen her, ikke? Og vi kan vel godt røbe, at grunden til, at brevet havner hernede i Berlin hos Sigga og Christian, er jo fordi, de bliver opsøgt af en svensk journalist, som hedder Linnea. Og Christian er sådan hele tiden, altså dels har han jo den her, jeg ved ikke, om han er forelsket i Sigga, men han har også en fornemmelse af, at den her journalist prøver at spille lidt på sin seksualitet for at få med, og alligevel er det måske ikke det nok, det kan han heller ikke helt finde ud af, så han er også lidt sammen med hende. Det er sådan, han er ude et sted, hvor han ikke helt kan bunde, ikke? Og det vidste jeg, der ville jeg gerne have ham ud. Og det var måske også noget af det, der gjorde den lidt svær at skrive. Og også noget med strukturen, som jeg ikke skal komme for meget ind på, for det er så plotspoiler jo, men der er også noget med strukturen, som er anderledes. Fordi det er lidt ligesom med 2 bøger i. Ja, og vi kan jo også godt indrømme lidt, altså det synes jeg i hvert fald lidt, ikke? Sigga, hun er sgu lidt træls, som man siger. Ja, det er hun, ja. Ikke? Altså, hun er lidt træls i turen, hvor hun netop var spændende i den første, ikke? Ja. Så er hun sådan blevet lidt irriterende, ikke? Ja. Altså hun går rundt der i den der lukkede verden. Og det er der og hendes far er ikke meget bedre. Nej, for fanden. Undskyld, jeg bandet. Ja. Det skal der være plads til, når det er velplaceret, ikke? Det er fuldstændig rigtigt, men det er der jo en grund til.
Og det er jeg ved at skrive om nu, for jeg er ved at skrive på 3'eren nu. Ikke? Ja, jeg tænkte nok, at jeg kunne røbe, for dig til at røbe lidt. Jamen den foregår, altså, hvor den første foregår i København, og den her foregår i Göteborg. Starter i Berlin, og så i Göteborg. Så foregår den her kun i mestendels i Berlin. Lige nu er jeg i en periode, hvor de er nede i Bayern, nede i Sydtyskland, ved Chiemgau-Alpen hedder det, nede ved, lige uden for Salzburg, men stadig bare på grænsen, den tyske grænse. Ikke? Og det bliver det grænsefinale? Nej, så skal vi tilbage til Berlin igen. Nå, okay. Tilbage til Sieger men en 3'eren bliver det grænsefinale. Ja, det gør det. Ja, så der kommer al opklaringen formodentlig. Det gør og vi kan også godt røbe over for seerne her, at det er en trilogi. Det er en trilogi, og den kan læses separat, den her Station Z, men det giver god mening lige at have læst Jeg er Charons Ruse først. Ikke? Ja, og den også fordi den jo faktisk, den fører direkte videre til den næste bind. Og det er måske også en af årsagerne til, at den har været svær at skrive. Det der mellembind kan altid være svært, ikke? For det er ikke en begyndelse, det er ikke en slutning. Det ligger sådan lidt, altså, man ved ikke helt, hvad det er. Men sådan er det med trilogier. Ja, og vi skal snakke mere om det, men inden vi går ind og snakker de steder omkring bogen og opbygningen af plottet og så fremdeles, så er du jo rundt i Østjylland i øjeblikket. Ja. Og det er jo grunden til, at du sidder her hos mig i dag. Det er det nemlig, ja. Fordi du er ude og besøge alle dine læsere og boghandlere, og det er i Østjylland. Hvordan er det sådan lige at komme på rundt fra Østjylland? Det er super dejligt. Altså, man kan sige, det er et afbræk, fordi jeg sidder og skriver normalt, ikke? Og jeg er lige på det sidste run frem mod slutningen af første gennemskrivning. Men måske er jeg faktisk et sted, hvor det er meget sundt lige at komme lidt væk, og komme ud og få luftet hovedet lidt, og så kan jeg komme tilbage igen. Ikke? Men det er dejligt, altid dejligt at møde læsere, ligegyldigt hvornår det er. Så det er skønt. Ja, og du har været en tur i Aarhus og i Grenaa. Ja, præcis. Altså, hvordan er det sådan lige at møde læsere? Er der kritik undervejs, eller er det kun, vi elsker dine bøger? Der er mest af det sidste selvfølgelig, men der er også nogen, som... men det er måske faktisk mest nogen, der skriver til mig. Og der har faktisk været... Har du den liggende her? Den hedder De Brusesvej. Ja, den ligger deroppe. Den starter i den baggård, hvor jeg voksede op. Og der var en, der skrev til mig og sagde, sådan ser der ikke ud den baggård. Og jeg må altså skrive tilbage til mig og sige, det ved jeg, der gør, for der har jeg boet i 20 år. Ikke? Det kan godt være, der forandrer sig siden måske. Nej, fordi så på det tidspunkt, der var jeg vokset op, så fremlagde jeg lejligheden af mine forældre, så jeg boede der, mens jeg skrev den. Så jeg ved præcis, han har været i en anden baggård. Jamen det har han nemlig, ja. Så det er meget godt at komme ud, man får noget ros. Ja. Men giver det også lyst til ligesom, at når man så kommer hjem, så skal den have en ekstra... Ja, det er klart, fordi man kan se, at der er faktisk nogen, der læser det. Altså, man sidder jo derhjemme og skriver, man er helt alene om det. Ikke? Og selvfølgelig har man redaktør, og man har nogle forelæsfolk at spare med. Men det er en ensom proces. Og selvfølgelig skriver, og det gør jeg i hvert fald, skriver først og fremmest til mig selv. For ellers er det ikke sjovt. Men det skal også være sjovt for mig, for det er sjovt for andre. Så det er dejligt og skønt at se, at der er nogen, der faktisk er der og gider læse det, og som gider komme til sådan en aften, komme ud en aften og drage fjernsynet og høre på sådan en til mig. Men lad os lige komme tilbage til din bøger, Jacob, her. Hvordan fik du ideen til, at du vil lave den her trilogi om Sigga, Freitag og Christian? Og hvordan har du udarbejdet plottet for alle tre på en gang, eller startede du op med en gang? Jeg sad i et møde, Mofibo, redaktør for Mofibo og en af deres chefer, skrev til mig og sagde, Jacob, vi vil godt lave noget, som kommer ud i flere lande. Det her bøger, de kommer i Danmark, Sverige, Finland, Island, Italien og forhåbentlig flere lande sådan efterhånden. Og det er meningen, så gør det fra starten. Så vi vil gerne have, og vi kunne godt tænke os, at det var noget seriemorder, fordi det fungerer rigtig godt. Det var jeg med på, det synes jeg var spændende. Og så vi snakke om, hvad det kunne være. Og så er der med tanker om en, jeg kendte. Nej, undskyld, det er den anden serie, det var Askehave-serien. Jeg kom i tanke om, at vi sad og snakkede til det møde, da jeg var 19 år. Der var jeg i Polen, det var før Murens fald, og besøgte den KZ-lejr, der hed Stutthof, der ligger ved Gdansk. Og det var en virkelig stærk oplevelse. Og jeg havde en meget klar, ubehagelig fornemmelse af, at der var foregået noget virkelig ubehageligt her. Ikke? Selvfølgelig ved jeg jo godt, at man har jo læst og set alt muligt inden, så man er jo fodret med og ved, hvad der er sket. Ikke? Men altså, jo tættere man kom på gaskammer og på ovnene, jo mere og mere ubehageligt blev det. Ikke? Kunne du stadig føle det? Det kunne jeg, og jeg snakkede med flere bagefter. En pige, som havde som 18-årig været i Auschwitz, tror jeg det var. Og hun med gymnasieklassen, og så har hun lagt hånd på en af de der ovne der. Og hun var nærmest besvimet, og så, da hun vågnede, så havde hun sådan en stang og brændt kød i næsen, og det havde hun flere år efter. Ikke? Så der er flere, som jeg snakker med, som har haft en lignende oplevelse med det. Ikke? Og så tænker jeg, hvis man nu havde en detektiv, som havde den evne på et gerningssted, og kunne mærke, ikke se, altså man mærke, hvad der var sket, om det ikke kunne være interessant. Fordi jeg har jo,
når man skriver sådan en kriminalroman, så vil man gerne have en hovedperson, hvor det er realistisk, at vedkommende kan komme til at opklare forbrydelser. Og i et land som Danmark, så er det jo som regel politifolk, ikke? Journalister, ja, måske. Agne Friis og Line Kaaberbøl har skrevet en roman til om en sygeplejerske, som faktisk også giver god mening. Men det er svært at finde, hvem det kan være, ikke? Men jeg tænker, okay, kunne jeg ligesom have en hovedperson, som kunne tage tingene et andet sted hen. Og så vidste jeg gerne jeg vil gerne prøve at skrive som en jeg-fortæller nu her. Og så kom jeg til at tænke på, at det var en god idé at lave det sådan lidt Conan Doyle, altså Sherlock Holmes-agtigt. Så fortælleren var en dansk Dr. Watson, og så var Sigga den her mystiske super-profiler-detektiv, ikke? Med den her lidt overnaturlige evne. Så de kom til dig på den måde, ja. Altså det her markerpar, ja, det som det ender ude i at blive, ikke? Yes. Og så vidste jeg det der, fordi jeg vidste, at du kom fra forskellige lande, så tænkte jeg, så var det en god idé at have dem en i København, det er selvfølgelig der, hvor jeg selv er fra, i Danmark, og så en i Sverige, hvor den også skulle komme, og så den sidste i Berlin, fordi det er jo det der med, at hun er vokset op uden for den kurseller, der hedder Sachsenhausen, ikke? Så det var også oplagt, at det skulle være der. Og så vidste jeg jo også, at der skulle være en seriemorder, som han ligesom havde fået hende til at droppe og arbejde som profiler og trække sig tilbage. Og det skulle selvfølgelig være slutningen. Der var ligesom bare, der var showdown med det, ikke? Så der vidste jeg, at der var en dansk historie, der var en svensk historie, og som jeg også vidste skulle være noget andet end bare seriemorder, som jeg fortalte om før. Og så skulle vi tilbage til det der. Så man kan sige på den måde, så var buen der faktisk, ikke? Ja. Og nu sidder nogle serier og tænker, okay, hvordan kan en seriemorder få en politiefterforsker til at trække sig tilbage? Kan man røbe, altså der var en trussel, kan vi godt tillade os at sige, ikke? Jo. Det kan vi godt røbe. Det kan vi godt, det var sådan en røbe. Det bliver jo skrevet allerede i bogen her starten, ikke? Så det er ligesom hovedingredienserne til det. Når du så vælger stederne her, nu kan man sige, det giver jo sig selv med Sigga, at hun ligesom skulle være vokset op nær den her koncentrationslejr og gaskammerne. Ja. Er det så et spørgsmål at sige, at jeg skal vælge nogle steder, hvor jeg i forvejen selv kommer researchmæssigt, eller har været, så det er lettere at skrive historien? Det er jo altid en god idé, ikke? Nu har jeg jo heldigvis boet i Berlin. Jeg læste dernede, ikke, på universitetet. Så det var rimelig nemt, ikke? Jeg havde ikke været, altså den kurseller ligger i en lille by, der hedder Oranienburg, nord for Berlin. Og jo, der har jeg faktisk været, fordi jeg kender en fyr, der bor i Berlin, som er tysker, men er vokset op i Danmark. Og han boede der en overgang i nogle af de huse, hvor SS-folk havde boet. Jeg var ude og hjælpe ham med at flytte, og var ude og sove der en enkelt nat. Og det var sgu en speciel oplevelse at vide det der, ikke? Så jeg havde faktisk været i Oranienburg, men jeg kunne ikke huske, hvordan det så ud. Men Berlin kendte jeg, ikke? Så sidste år, efter vi talte sammen, der var jeg i Berlin igen, der har været mange gange med så, og der kørte jeg så faktisk ud til Oranienburg og så Sachsenhausen, og var en meget speciel oplevelse. Det var ikke så skelsættende som første gang, men det var sgu mærkeligt, altså. Så der var du lidt mere bevidst omkring det, du skulle bruge her, når Christian nu er kommet ned. Yes, det var jeg nemlig. Men i Göteborg, hvor den her foregår, der har jeg jo aldrig været. Men tog du ikke til Göteborg efterfølgende? Jo, planen var jo så. Planen var faktisk, at det har jeg gjort før med andre bøger. Skrevet om stedet først med Google Maps og sådan noget, og så taget derhen. Og så ligesom fået nogle farver ting og ekstra ting til, ikke? Og det var også planen, at så gøre det her. Men så var der corona, og så blev jeg selv syg, og så var der karantæne og sådan noget, så jeg nåede det aldrig. Ja, fordi man kan sige, at Google Maps er selvfølgelig meget fint, og man kan slå mange til op. Men ved at være der selv, så får du lugte, stemninger og så videre ind, som jo gør det lettere at beskrive det, ikke? Den bog, der hedder De døde og de ufødte, det ligger dernede. Det er godt, jeg har din bøger, så man lige kan pege. Præcis, så kan det var sådan, det var med den der, ja. Der er noget af den, der foregår i Vietnam, i Ho Chi Minh City. Og der gjorde jeg nemlig det der med, at jeg skrev først om det der hjemmefra, og så var jeg 5 dage, fløjt ud, var der 5 dage, og gik rundt og så. Der kommer nogle ting, som man ikke ligesom kan tænke sig til at forestille sig. Der var eksempel, altså der er jo super varmt og fugtigt, så det er først om aftenen, når solen går ned, så vælter folk ud på gaden, fordi så er der til at holde ud at være, ikke? Og så var der aerobic i parkerne, og sådan en lille pige, der stod og prøvede at følge med sådan en stor musik og sådan noget. Det var ret sjovt. Og den der trafik, som er sindssyg, altså, for de kører bare ind og ud af hinanden. Og den får du altså ikke på Google? Nej, den får man ikke på Google, vel? Jeg havde hørt om det før, ikke? Men altså, det er sgu noget andet at se det. Ja, det kan jeg forestille mig, hvis du skal beskrive det. Altså en ting er at sidde og se på en film eller noget andet. Ja. Men når man står der selv, så kan man bedre beskrive følelsen, tænker jeg. Fuldstændig at lugte og det hele. Man kan jo smage alting, ikke? Ja. Så på den måde er det vigtigt. Så hvis der sidder nogen i Göteborg og siger, at han har ikke været der, så passer det. Så er de faktisk ret, ja. Men det er der ikke nogen, der har gjort endnu, men det kan jo komme. Det er kommet specielt efter, du nu har røbet det, ikke? Ja, og den kommer i Sverige til næste år, der bliver det spændende at se. Men svenske oversætter har ikke sagt noget.
Nå, Og der er også nogle svenske sætninger i, og de er åbenbart også rigtige nok. ja, det er jo skønt. Ja. Så var det godt, du så meget svensk tv som barn. Ja. Når du nu har ligesom fået kontrakt på, at der skal skrives 3 bøger, og der skal en ud hver år gå ud fra, Ja. Er det så sådan, du er meget struktureret omkring arbejde omkring de 3 bøger, så du faktisk på forhånd har sat dig ned og lavet synopser på alle 3 bøger? Vi starter her, og vi skal slutte der. Nej, altså, inden jeg starter på at skrive en bog, så har jeg lavet synops, og jeg har, har en masse post-it-sedler for hvert kapitel, ikke? Men det er før jeg starter hver bog. Da vi snakker om det her, så startede jeg jo bare med at lave sådan en stor bue omkring den, ikke? Over alle 3 bind, og hvor den skulle stå, og hvad den skulle slutte. Fortæl lige omkring en stor bue, så vi alle sammen kan Ja, når man så hvor starter Christian og Sigge, hvor starter deres forhold? Hvad sker der i bind 1 med det? Hvad sker der i bind 2? Hvad sker der i bind 3? Men sådan de detaljerne... Stikårs detaljemæssigt, ja. Men detaljerne i kriminalserien og sådan noget, det er jo først noget, jeg laver, før jeg begynder på den der bog, for eksempel, og før jeg begynder på den næste, ikke? Så det kan, alt det har jeg jo ikke til at starte med, men det er sådan ligesom en overordnet fortælling om deres forhold, og hvordan det ligesom... Så inden du gik i gang med at skrive 2'eren, og nu er du i gang med 3'eren, Ja. der havde du faktisk besluttet dig for, hvordan skulle det her det ende? Ja, det vidste jeg. Ja. Og det kan jeg ikke fortælle jer. Nej, selvfølgelig ikke, men det er ikke noget, der bliver ændret undervejs. Nej, og det er ikke endnu i hvert fald. Nej. Selvfølgelig er der nogle gange, så sker der noget, hvor man siger, okay, det fungerer ikke, så må man jo lave det om, ikke? Men det der med ligesom at have kastet nogle pejlemærker ud, som man kan gå efter, så er der ikke bare sådan en tomrum, man træder ud i. Før jeg har taget en dramatisk uddannelse, mens jeg skrev min speciale på universitetet. Og før jeg havde gjort det, der havde jeg prøvet at skrive alle mulige, jeg altid gerne ville skrive, udkast til romaner, 200 sider helt. Men så når man til et sted, og så lige pludselig, så kan man ikke komme videre. Ja, det kan jeg i hvert fald ikke, men så hænger det blaffer, og så løber jeg ned i skuffen, og så starter man på en ny, og der sker det samme igen, ikke? Men da jeg så fik noget struktur på den her proces der, så lige pludselig så fungerede det for mig. Så det er meget vigtigt for mig at vide, hvor jeg skal slutte, for at kunne fortsætte. Så hvis vi nu tager Station Z, det er jo den aktuelle, ikke? Altså, havde du så lavet et skelet, for at blive et skelet, det er jo sådan lidt kriminelt, ikke? Havde du lavet et skelet på historien, altså hvor du egentlig havde inddelt kapitlerne mere eller mindre, og skrevet ned i det her kapitel sker sådan? Ja. Altså jeg har en opslagstavle ved siden af min skrivebord, og der sætter jeg så sådan nogle post-it-sedler på. Du er meget analog. Ja, det er jeg. Men det er fordi, jeg altså, bevæger mig frem og tilbage mellem at have det digitalt på computeren, op på den der. Det der med at have noget hands-on og flytte rundt på de der sedler der. Ja, det program, jeg skriver i, det kan man nemlig også lave sådan nogle sedler der. Er det et specielt forfatterprogram? Det er et program, der hedder Scrivener, som er udviklet til romanforfattere, og som er genialt til overblik over. Og man kan også strukturere i det, og det meningen er, at du skal kunne trække alt det research, billeder, alt muligt ind, så det hele kan være i et program. Det er ret genialt. Det må jeg være fat i. Ja, men det er derfor, jeg ikke kan finde ud af at skrive garanteret. Så er jeg jo godt hjulpet, ja. Jeg prøver også at pushe det til Walter. Så okay, så må vi satse på, at han også får lyst til at strukturere tingene. Ja. Men ellers har han jo klaret det ganske udmærket, må man sige, det må man sige, trilogi her, ikke? Men altså, så du er ret koncentreret omkring det. Der er altså ikke nogen slinger i valsen undervejs, når du så går i gang med at skrive? Nej, og så nogle gange så skal man jo så til Greno eller herop til dig i Randers, så det er jo hyggeligt, ikke? Jo. Og så får man lige et lille break, eller mine forældre, jeg har været til mine forældres fødselsdag og sådan ting. Men ellers så, særligt når man skriver første gennemskrivning, for mig i hvert fald, så er det noget med at skrive hver eneste dag, hen næsten i sporet, ned og røre i gryden hele tiden, ikke? Og så har jeg sådan en idé om, at jeg skal prøve at nå at skrive cirka 5 sider om dagen, 1500 ord. Nogle gange bliver det kun 3 eller 4, andre gange bliver det 6, ikke? Men sådan, jeg skal nå nogle sider frem, ikke? Og er der bestemte tidspunkt, du arbejder bedst på? Det fungerer faktisk bedst om morgenen. Det er noget med at stå op, lave en kop kaffe, vaske noget brød, og så spise morgenmad, mens jeg skriver. Jeg starter faktisk med at læse det igennem, jeg har skrevet dagen før, og rette det til. Fordi så er man ligesom inde i det, ikke? Dengang folk forfatter skrev i hånden, jeg mener, at Hemingway faktisk skrev den sidste side. Så den jeg har skrevet dagen før, det skrev han igen, for ligesom at få det ind i pinden, ikke? Det er lidt det samme, man så gør, men bare på computer. Ja, det er jo fantastisk. Ja. Det her med at være forfatter på fuld tid, som du er, det kræver vel også, at du er meget struktureret omkring det? Ja, det er klart. Der er jo kun, man kan sige, selvfølgelig er der nogle deadlines, og forlaget siger, vi vil gerne kunne udgive den der. Men hvis bogen ikke er færdig, så er den jo ikke færdig, så skal den jo ikke udgives. Så det er kun mig, der ligesom kan sige, nu skal der ske noget, ikke? Så det er også, tror jeg, derfor jeg er nødt til, og det er måske overtro, men jeg er nødt til at skrive hver dag, ikke? Fordi man er lidt bange for, at man mister, hvad det end er, hvis ikke man gør det, ikke? Har du så fokus på kun at skrive én bog ad gangen, eller er det sådan, så du samtidig kan sidde og arbejde med en anden, sådan, der skal komme senere hen?
Altså, da jeg skriver første draft, så skriver jeg kun på den bog. Men når jeg så har afleveret manus til redaktør, der går nogle uger, før man skal mødes igen, de skal læse og rette til og sådan noget, så tænker jeg først, at nu skal jeg have 14 dages pause, hvor jeg bare skal se film og læse andre bøger og sådan noget. Snart er vi også om, at går i Greno, men så går der et par dage, og så jeg skal lige ind og lave noget, ikke? Man kan ikke rigtig slippe det. Nej. Det her med at være forfatter på fuldtid nu, som du jo faktisk er her, det må vel også give en masse frihed? Jamen det gør det jo også, men det er jo så også frihed under ansvar, ikke? Fordi hvis ikke, det er kun mig, der får skrevet, ikke? Så hvis ikke jeg sætter mig ned og står røven i sædet og får skrevet de der 5 sider der, så sker der jo ikke noget. Så kommer der ikke nogen penge ind med. Nej. Jeg spørger så med dit list, fordi du er jo oprindeligt også musiker. Ja. Gammel rockmusiker, kan man jo godt tillade sig at sige. Mm-hmm. Så jeg tænker sådan lidt, at musikken, den har jo stadig en plads i din hverdag. Absolut, ja. Både som, jeg bruger det, når jeg skriver. Altså jeg bruger det til ligesom at forme sætninger med, rytme og klang. Og jeg bruger det også, når jeg lytter også til forskellige musik, ikke? Mens jeg spiller noget af det, der optræder jeg også tit musik. Ikke så meget af dem her, men Lars Winkler, der er jo virkelig meget musik i dem, ikke? Så det er jo absolut vigtigt for mig. Er det sådan, at instrumenterne bliver hævet frem sådan i løbet af dagen? Sjældent gang imellem. Min søn spiller trompet, så nogle gange spiller jeg sammen med ham, ikke? Men mindre og mindre selv. Nu har jeg lige fået min guitar op at hænge, men det er mest, så jeg lige står på gulvet og fylder, ikke? Så du lige kan se, den er der stadigvæk. Ja. Og hvad er det, der gør? Lad os lige springe lidt tilbage en gang, Jakob, fordi i barndommen, der var der musikken, der havde din store interesse. Omvendt. Da jeg lærte at læse og skrive, så det jeg gerne ville, det var at skrive bøger, ikke? Så det var egentlig det interessante? Det var absolut det, ikke? Og så var det fordi, du kunne score piger ved at spille musik? Præcis, så blev jeg 15, og så var der ligesom lidt mere strøm på det der, ikke? Så bøgerne kom først? Bøgerne kom først. Så var der lige afledt af musikken, kan man sige, ikke? Og så vendte jeg tilbage igen. Ja. Og det her med musikken, hvad var det, der gjorde, ud over det med pigerne selvfølgelig, der gjorde, at du gik ind og begyndte at spille musik? Og man kan sige, det er jo en helt anden proces, ikke? Fordi det tager jo frygtelig lang tid, og man er alene omkring det, ikke? Men når du har et band, og man spiller sammen, så er det, man kan sidde derhjemme om formiddagen og finde på et guitarriff, og så kommer man ned i øvelokalet og præsenterer det for de 4 andre, og så smider de der ting, og så 2 timer efter, så har man et nummer, som man er helt oppe at køre over, ikke? Altså det kan være lynhurtigt, og hvis man så også har pladekontakt og sådan noget, så kan man jo drøne direkte i studiet, eller som nu, hvor man jo, ligesom du er her, kan have et pladestudie hjemme i stuen, ikke? Så kan man indspille lortet med det samme, og ud på iTunes med det, ikke? Altså der er en helt anden hurtighed og umiddelbarhed i den proces, ikke? Og det er også noget af det, der er interessant ved at skrive for Mofibo, fordi de modsat sådan, ikke gammeldags, men almindelige og normale forlag, er meget mere, altså de reagerer hurtigere og kan reagere hurtigere, ikke? Og det har tiltalt mig. Ja, også fordi det er en bestillingsopgave. Altså i parentes. Ja. Det er jo, hvor man sætter sig ned med redaktøren, går ud fra, og de siger, nå Jakob, har du nogle nye idéer? Ja. Skal vi skrive en kontrakt til, eller hvad skal vi gøre? Ja, præcis. Og så har du jo opgaven foran dig på forskud. Men sådan var det jo ikke, da du lagde ud. Der startede du ligesom alle andre dødelige, ikke? Og skrev en... Jeg skrev den i min første bog, og så skrev på den i 2 år. 2 år før jeg indsendte den, ikke? Og lavede om, og min kone læste, og jeg arbejdede sammen med en, som havde sit eget lille forlag, han læste også. Så jeg havde selvfølgelig alle mulige folk til at være med til at læse og rette og alle mulige ting, ikke? Men det var jo sådan ligesom jeg havde skrevet specielt på universitetet, og tænkte, hvis jeg kunne skrive det, så kunne jeg måske også bare forsøge på at skrive noget, der var så langt som en roman, ikke? Men det var også, som jeg sagde tidligere, tror jeg, at det var ligesom den, der var sværest, fordi der var en meget stejl læringskurve, ikke? Men det, at man så har gjort det. Jeg har været igennem, nu har jeg skrevet, du spurgte, du var ikke huske, hvor mange jeg har skrevet. Det er nummer 13, jeg er i gang med at skrive nummer 14, ikke? Okay, så kan man nok godt gøre det igen. Det er ikke sikkert, at det bliver lige så god som de andre, men jeg kan nok godt skrive en bog til, ikke? Og indtil videre er det faktisk lykkes med at blive hæderlige alle sammen. Og med til historien hører også, Jakob, at du faktisk har beskæftiget dig en hel del med at skrive, inden du egentlig også gik hen og begyndte at skrive bøger sådan på fuld tid, ikke? Jeg har jo læst litteraturvidenskab på universitetet, ikke? Og så taget den der dramatiske uddannelse der. Så der er jo, altså man siger, på universitetet er de jo enormt bange for at sige, hvordan skal man skrive. Det er simpelthen at være normativ, ikke? Sådan bør man gøre. Man vil gerne være deskriptiv, altså beskrivende, sådan har forfatterne gjort. Men det andet, det er farligt, ikke? Men det lærte jeg jo så på dramatiske uddannelsen der. Ja. Men det hjælper selvfølgelig at have læst en masse klassikere, ikke?
Ja. Det er altid godt. Det hjælper lidt på skriveprocessen, går ud fra. Og da du så fik Øjsten færdig, som jo er en fremragende bog i øvrigt, så er du hyggelig, synes jeg. Ja, det var også meningen, ja. Var det svært at få den afsat til et forlag? Altså, jeg tænker, at mange er jo bekymret, de skriver bøger derhjemme, hvor de sidder derhjemme. De har måske også skrevet et eller andet, og så er de måske sendt det til en 2-3 forlag, der ikke har givet svar tilbage, eller også har de fået et afslag, og så har de lagt den tilbage i skrivebordskuffen, eller gemt den i en fil på computeren her. Hvordan var det for dig? Var det svært at få bogen ud? Det er ligesom nået frem til, at nu synes jeg, at den var så klar, så nu var der jo nogen, der skulle se den. Ikke? Så sendte jeg til de 6 største forlag. Og der var en, jeg havde læst sammen med på universitetet, som jeg vidste var på Rosinante. Og vi har været i læsegruppe sammen på universitetet. Men jeg tænkte, jeg ville ikke sende det til hende, fordi så skulle hun ikke føle sig forpligtet til noget, vel? Så jeg ringede til en anden, jeg kendte på forlaget, og hun sagde, send til ham der, han er redaktionschef, han kigger på de der ting der, ikke? Så sendte til ham, men så er det sådan, eller sådan var det i hvert fald på Rosinante, at hver tirsdag så mødtes de fra 10 til 12, tror jeg det var sådan. Og så havde de så en bunke med alle de uopfordrede manuskripter, de havde fået ind i løbet af den der tid. Og så sad man og kiggede lidt i med fordelt. Prøv lige at kigge på det, at kan vi, altså det er jo benhårdt, nogle gange så sidder de for de manuskripter, så sidder de læser, nogen sidder, jeg læser altid på side 32. Hvis du fingrer mig, så gider jeg godt kigge mere på det. Andre siger, jeg læser det første, eller læser slutningen, eller et eller andet. Man har forskellige ting, ikke? Og så nogen, altså der er jo ting, der aldrig bliver læst, ikke? Kun noget af det. Men der var det så heldigt, så hende jeg kendte, hun sagde, gud, ham kender jeg, og den tager jeg, den tog hun med hjem og læse. Og så har hun altså siddet og læst hele natten, fortalt senere, jeg har skrevet, jeg har sendt til de andre, får det også i brevet, ikke? Så hun har siddet hele natten og læst, og så har hun kigget på min Facebook-profil, for at se, om jeg var venner med nogle af de andre forlag. Så ringede hun så klokken 8 om morgenen, tror jeg. For at være først. For at være først, lige præcis, ikke? Det var, så det var super heldigt, altså virkelig heldigt. Så der var gevinst første gang? Ja, og jeg tror, det var sådan, at det år, der udgav de 2 debutanter, ikke? Ja. Altså, og de fik 600-700 manuskripter. Jamen, det var også en stor investering at sætte gang i en ny forfatter, altså markedsføringsmæssigt, få den ud i boghandlerne og så fremdeles. Ja. Det er en stor opgave. Og apropos det, får det mig til at tænke på mine gamle dage, da jeg var ung og var A&R på et pladeselskab, ikke? Altså, man fik jo så mange kassettebånd, eller du ved, man skulle sidde og lytte til, og som regel, så tog man beslutningen allerede efter at høre 30 sekunder. Så vidste man jo, om det her, det var noget, der holdt eller ikke holdt. Og det må være lidt på samme måde for en forlagsredaktør, ikke? Jo, præcis. Ja. Så du havde altså gevinst, da du begyndte at skrive. Og vi nærmer os vejs inden, Jacob. Og der sidder nogen derude og tænker sikkert, her har vi altså en fuldtidsforfatter. Så hvorfor spørger han ikke, hvad er det bedste ved at være forfatter? Det bedste er at kunne være i sit eget univers. Det synes jeg er helt fantastisk. At kunne lave sådan et parallelt univers, som ikke eksisterer, men som alligevel eksisterer for mig. Og kunne få det formgivet og få det forklaret og fortalt, så andre mennesker kan forstå det. Jeg har 2 børn. Gift har 2 børn. Og nogle gange, hvis vi skal se noget sammen, så i en lang periode, så vil de meget gerne se den amerikanske serie, der hedder The Office. Altså den amerikanske udgave af den britiske serie. Og jeg havde altså set, det var meget sjov, men det der interiør, det der kontorinteriør, altså jeg døde lidt ind, når jeg så det. Jeg skulle slet ikke holde ud og skulle være sådan et sted der. Og slippe for det, og i stedet for at kunne udtænke universet selv, og så sidde og være i dem hele tiden, det er nok det bedste. Så det er sådan meget, hvad skal man sige, det er sådan, på den måde er det en lidt selvisk ting, ikke? Har du allerede udtænkt ideen til det, der måske skal være en ny trilogi? Nej, det har jeg ikke, men da de ringede og spurgte, om jeg ville skrive den her trilogi her, der havde jeg faktisk tænkt mig, at jeg skulle skrive en anden bog. Og den har jeg stadig lyst til, så den har ligget og modnet i et par år nu, ikke? Så den glæder jeg mig også til at komme i gang med. Er det sådan, at nu hvor du er hos Mofibo og Peoples, er det så der, man leverer alle sine manuskripter, eller er det, jeg ved jo, der er andre forfatter, der leverer til Mofibo og Peoples, men så skriver de måske lige en roman eller en krimi til Lindhardt og Ringhof i mellemtiden, fordi de har så meget på hjertet? Altså, det er jo sådan noget, forlaget ikke er særlig glad for. Altså, hvis det skal være, så skal det være en anden genre, ikke? Hvis man laver krimi og laver det andet sted, så bliver de altså ikke så glade. Så der kommer ikke noget sideløbende? Nej, så skal det i hvert fald være, hvis jeg begynder at skrive kærlighedsroman. Det tror jeg ikke, jeg gør, men altså noget helt andet, ikke? Eller historisk roman. Så kunne man måske godt, men ja, vi må se. Men ja. Jamen, tusind tak, fordi du kom forbi. Tak, fordi jeg måtte komme. Det er altid en fornøjelse. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste program. Won't you come on in?